Hvad så, Blokken? Hvad så, Blokken? Velkommen til Odense Meetup. I dag er vi taget til Jylland til draft, de holder. Eller, de har i hvert fald skaffet mange af dem. Vi støtter dem. Vi støtter dem i hvert fald. Vi ved ikke, hvem der holder dem, men vi støtter dem. Der er i hvert fald mange folk her, hvilket er overraskende, når det er Jylland. I tænker, I kan nok kende lokationen, men det er fordi, det er TCM's lokation. Det er bare blevet stjålet. Men det kan også arbejde. Det er også okay. Halvdelen er jo over Fynborg. Ja, det er også det. Ja, jeg siger bare fuck. Men vi har fået alle de dumme danskere med i hvert fald. Så og Fugl. Ja, Fugl. Men Arbo, det er også, han går ind under dumme danskere. Er han ikke dumme svensker? Jo, det er også. Han er i hvert fald dumme. Så er der kommet det. Vi har fået en masse driftbiler nu også. Skrotbiler. Jeg ved ikke helt, altså, hvad man kan kalde det. Drift eller skrotbiler. Der er i hvert fald ikke nogen pæne der. Jeg tror, de har misforstået det der. Men det går også nok. Ej, den der orange, den er fed. Den er fed parkering. Ja, den orange, den er fed. Okay, parkering. Ja. Hvad vil jeg sige der? Vi skal lige analyse, så vi kan... Han holder sgu bare over rabatten der, du. Det er... Men han er også... Han er fra Fyn af, så det giver god mening. Så er der en her, så kan I lige hurtigt se. Det er en af mine fanboys. Nation. Sådan er det, når man ser min vlog, så ikke kan komme på sit eget navn. Så er vi bare fans, og nu har vi fundet Jilly. Jilly. Har Jilly noget at sige til vloggen? Ja, Jilly. Hvad så, Jilly? Vil du ikke være med i vloggen mere? Ja. Åh, du har fået give. Åh, han har fået vildskab. Rigtig ISIS kriger. jeg siger bare fuck. Men jeg tænker bare, at vi skal filme noget montage. Du kan filme med William, ikke? Så trækker Axel, ikke? Nej, jeg har lige filmet min største fanboy. Nation. Kender du ham? Ser han mine vlogs? Ja. Det skulle man ellers tro med det navn der. Men nok om det, vi filmer noget montage, og det kommer nu. William. Er det fint det her? Kan du lige gå væk? Nej, du skal altid være til grin på min blog. Nej, det er ikke sjovt. Hvad er det, du laver? Ja, min trækaksel, den ser jo sådan lidt sådan rigtig meget fast. Og vi har ødelagt 3 trækstænger indtil videre. Men har du ikke et værksted derhjemme? Jo, men jeg har været nede og hentet for 25 minutter siden eller sådan noget. Hvorfor hentede du det ikke bare i går? Ja, fordi jeg knækkede den klokken 2 i natten i går. Hvorfor hentede du den ikke bare tidligere? Kom. Du er en lort, Snip. Du er en lille lort. Med det fræk. Ja, smad den, Fugl. Det er godt, Fugl, der kan lave den for dig. Pas på fingrene, mand. Det er næsten, som om den tager godt fast. Så er der faktisk noget på den bil der. Der er noget på den bil, der ikke er bukket. Op på ryggen, siger jeg. Jeg siger bare fuck. Nå, men fuck, den lave bagen. Det er kvalitet. Ja, fuck det er kvalitet. Du er da ret god til det der, Fugl. Hvorfor har du så betalt mig for at pille det af?
Det er fordi, har jeg heller ikke endnu. Det er fordi, han har for mange penge. Åh, 2JC! Nå, fuld. Mens I venter, så kan I gå ind på Instagram og... Ja, der kommer til at stå Snip Nation alene. Så I, der er en, der kender mig. Men det er, hvor han sagde, det står lige der. Så går I bare ind og følger. Jeg synes, skal sætte den her gang. Ja, det gør jeg. Nå, jeg skal nok huske det. Håber jeg. Jamen, så... Kan du redigere videoer, eller hvad? Nej, det går ikke så godt. Men I kan i hvert fald lige like og subscribe imens Fuglsen piller det der af. Det er også en... Har du ikke en større skotrækker? Nej, vi har ikke en større skotrækker. Du må leve med det, du har! Så kigger jeg mig. Leve med det. Så prøv lige at gør det igen. Se, om den kan løsnes. Nu kan den løsnes. Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke den lidt, ja. Du skal huske at løfte op af, så du kan udlægge din ryg. Fars, kan du ikke lige holde på den der? Så må du gerne holde igen. Du skal i hvert fald have trukket flere burger, hvis du skal være væk fra det der. Fuck. Men hvis I nu vender den anden vej, og så bakker I bare, så... så skal du nok bare lige løfte. Du skal nok lige løfte den i den anden side også, for ellers så kører bilen nok. Det er ligegyldigt, når jeg hopper, så er det snak. Han er fra Posen. Han er fra Posen. Vi har taget stadig skudhul, mand. Han kan nok rent til containere, men han kan nok bruge sådan en bil op også. Jeg lægger den lige skal lidt ned. Ja, det skal længere ned. Eller det lige sådan. Kan du bare lige lægge en arm op på den eller andet? Jeg håber, der er bare en, der brækker benet. Ja. Han har vist dem lige. Hvor lille er Reiners ord på den der? Lækker jeg sgu da den stakkels nøgle. Det gør jeg. Lasse, du brænder. Åh, sagde vi Lasse. Sagde vi Lasse, ligesom sidst. Vi skal have, sagde vi Lasse. Han kan få den fri. Den hopper bare af. Nu har vi brugt 3 minutter på at filme ligegyldigt content her. Det her, det kan vi godt vurdere på. Det bliver en meget kedelig vlog og en meget lang vlog. Det skal have lavet vores. Det er sket én gang, det kan du vurdere på. Ja, jeg kan godt lave rust. Jeg har maling med hjemme. Ja, du kan spraye mal over. Så ja, følg med, når der faktisk sker noget mere interessant. Wow, den siger meget sej. Den siger meget sej. Kan jeg ikke skyde? Nå. Kan jeg ikke skyde? Må jeg prøve at køre i den? Nej. Det er da min bil. Hvor? Det står der på vlog. Vlog 030 eller sådan noget. Nå. Jeg har sgu ikke fået nogen penge. Den der følger ham på Insta, Snip Nation. Ja, Snip Nation. Nå, okay. Jeg siger bare fuck. Jeg ser vloggen. Vi har fundet Mikkel Dyring. Mikkel, du skal være med. Hallo. Du skal være med. Du vil gerne være... De er fans, der kan godt lide dig. Jeg gør det populært. Jeg savsøger dig en eller anden dag. Du kan bare savsøge mig. Jeg savsøger dig. Skriv lige i kommentaren, hvis I synes, Mikkel skal savsøge mig. Så ser vi, om du skal savsøge mig, om det er det værd. Har du kun én ven? Ja, det er dig. Men du skulle have skudt, da vi har lavet video. Kan du ikke filme nej. Hvad synes du om trafik? Jeg filmer jo ikke. Det er koldt. Hvorfor du ikke tømt din bil på branden? Nå, han vil ikke være med i vloggen mere, så vi opdaterer, når der sker noget nyt. Det gør Mikkel. Hvad så vloggen? Jeg har fået at vide, at vi skal vurdere en rev battle mellem de to frygner her. Så det er en M4 versus en 335 eller sådan noget. 340 i her. Nu slapper du af. Ja, det er skiltet. Nu er du med på vloggen. Har du jeg vil ikke være med. Nå, det er du nu. Du kan se dig selv i morgen kl. 20. Ej, tak. Se, vi springer. Ja. Så ref battle. Så vurderer jeg, hvem der vinder her. Ej, jeg vil ikke stå lige foran. Jeg skal stå her i midten, tror jeg. Ja. Det er nok meget godt her. Ja, du skal ikke køre. Du skal give gas. Så indtil videre, så har vi brugt spild et minut på ref battle. M4'en vinder! Bak i op! Ah,
må lige se. Jeg tror, at indtil videre, så er du vundt på lyd, og han er vundt på larm. Men det var dig, der... Er det ikke sådan sidste gang, eller? Jo, fuck. Men jeg har fundet en udfordrer mere til jer. Han kommer lige om lidt. Det er også en BMW, også sådan en 1-serie eller sådan noget. Han er fra Fyn af. Den er bagudstrukket. Så det kan ikke nå bare ud. Så vi opdaterer, når han kommer. Nå, William, hvad er situationen? Situationen er, at vi skårer den der bold der af. Men det er altså også lang tid siden nu, er det ikke? Ja, men den skulle fucking skæres af med en vinkel. Vi har været rundt og kigge på ting i 2 timer. Ja, den sut den. Hvorfor skal jeg sut? Fordi det jeg kan slå den. Det har du gjort før, det har jeg ikke lyst til. Så hvornår er du færdig, tror du? 10 minutter. Så en time mere? Ja, cirka. Okay. Jeg håber, du knækker lige efter. Jamen, jeg håber, at du fucking kører galt igen i en auto, man. Kammeran. Jamen, jeg kommer ud og kører lige med det samme i modsætning til dig. Hvad mener du? Så jeg giver dig 10 minutter, så opdaterer vi. Audi, der kan skyde flammer, så det skal vi lige se. Kom. Vi skal lige... Det er bare til YouTube. Jeg vil gerne have en Audi. Det er lidt sejt, det der. Det er ret sejt. Der er en der ikke fik den gode video, chef. Var det en god video? Hvis det er, så bare rolig. Jeg har en god video på Snip Nation. Shoutout Tone to Beat Up. Fuck alle andre. I hvert fald ses af. Nej. Ja, vi har fundet Johnny Drifting. Det er træk på et forkert. Men det er da sejt, jeg tror den hurtigere end jeres biler. Jamen, det tror jeg ikke. Jamen den er jo kedelig af vores biler. Ja, det kan godt, det kan vi godt være enige om. Det er også fordi du kører rundt i en gammel båd. Ja. Hvor skal vi stå og filme? Vi står herovre. De vil ikke være med. Så det er... Var det er 6? Ja, 6 er. Vil I være med over JD? Der er faktisk drifting for jer her, der er en masse træ... eller... Hvad? Ja, det er jorddrift, det er lige det! Prøv at se! Jorddrift, mand, der kan I bare... Jeg har ikke driftet i noget jord i min drifting. Jo, du har! Ikke i min drifter. Du har i hvert fald været på marken. Ikke i min drifter. Det er kun ham. Haha, det er fordi jeg kører til kant. Nej, du kører ud over kanten. Der er jo clipping point, man skal ramme. Det er ikke midt på banen. Han mener det faktisk mere end dig, så du er faktisk lort. Ja. Så, nu er jeg drift! Er det godkendt så? Det ser vi. Det kunne altså også være sjovt, hvis der kom politiet ind.
Var det så godkendt? Nej. Next. Han lavede nogle pæne cirkler, men altså, der manglede lige lidt detaljer. Okay, så der var pæne cirkler, men der manglede detaljer. Ja, der manglede detaljer. Okay. Så vi skal bare have nogle detaljer næste gang. Er der nogen, vi kan fortælle ved at det? Ja, og så prøv at se den der lygtepæl, der er på. Det er lige noget for dig. Jeg har lyst til at gå ind i den lygtepæl. Der. Den der var mindre, den jeg har i går. Jeg vil gerne lige have beskrevet, hvad mener du med detaljer? Køre ind i ting og sådan gøre alt muligt mærkeligt. Så man skal køre ind i ting? Nej, den er ikke sej. Ja, sådan lave lidt forskelligt og... Lave lidt rundt. Hvis du ikke stod der, så kunne du være, han fik lov til at komme ud. Hvem? Ja, dig. Så vi søger nogle detaljer. Jeg ved ikke, jeg fik ikke fat i andet, end at det var mere køn i noget. Vi ved ikke, hvad vi laver. Vi kører bare rundt. Vi trækker lidt i betonbremsen nogle gange. Altså, det er ærgerligt, at jeg ikke har klippet dig fra i går. fordi... Ja, du kan godt få det med. Jeg kan godt sende det til dig. Ja, så... Det var detaljerne. Var det detaljer? Ja. Nej, så er jeg ikke særlig fan af detaljerne. Jeg har videoer af ham i går. Okay, så I får lige klippet af Damgaard fra i går. Hvorfor skal det ramme her? Eller, jeg bremser, de kommer på arbejde på mandag. Og det blokerer bremsen igen. Ikke bare på stræk. Eller de kommer på arbejde på mandag, og så kommer de hjørt og kigger sådan, hvad fuck er der? Eller nu får jeg en rustfri bagklap. Og så kan du lige beskrive det. Hvad skal jeg beskrive? Bare hvad laver du? Jeg prøvede at lave 360 flere gange i streg. Og så røg jeg ind i Niels lygtepæl og stod på en landevej. Det var en landevej, der ikke engang var åbnet endnu. Nej, det var faktisk lukket. Det var privat. Altså nej, det var i Mexico eller sådan noget. Ja, altså i Mexico. Det virker ret dumt. Men hvad ved jeg? Ja. Og jeg havde knækket en aksel, og William knækket en aksel. Så... Lang tur hjem. Jo, det er drifting. Det er bare en uendelighed i en garage. Nej, vi røg vandet. Altså, så har vi lige været til udstillingen. Fuck jeres udstilling, og I skal ikke gå ind og følge. Jeg tabte kun mit batteri. Nej, var det dumt. Ja, vi springer. Så blok, nu er vi kommet til Mexico, efter vi har fået noget ballade af formandene her. Men det går nok, sådan det skal også til. Men vi er i hvert fald kommet til Mexico, og de har så den her gang kun valgt en rådkørsel, men det er nok også fint nok, når det var. Så vi filmer noget Montage Drift nu. Yeah.
Der røg en arm, William. Der røg en arm. Fuck, man. Undskyld mig, har du flækket den? Kan vi lige få det til? Hvad laver du? William, du har lige brugt 800 timer på at skifte en aksel. Er akslen knækket? William! Nå, vi har fundet ud af, at politiet er kommet. Hvad, William? Jeg skal lige op på den anden side og filme, det lyder sejt. Det er i hvert fald... William, du har ødelagt din bil. Nu ødelægger du også jorden. Men det er jo god for content, du har skaffet mig meget i dag. Det er jeg virkelig glad for. Den lyser også i GPS'en nu. Ja, det kan jeg godt forstå. Du skal i hvert fald lige have lært det der. Jeg tror ikke, du kan køre hjem på det. Vi skal have... Yes! Yes! Vi skal have din reaktion. Prøv lige at kigge hans baghjul. Han har lavet kamper den anden vej. Han ramte ind i kantsten for hårdt. Jeg vidste godt, han ville ramme kant. Prøv at se. Det der, det er altså ikke... Hvad kan I vurdere på det her? Jeg vidste godt, han ville ramme. Jeg kunne se, da han kørte foran. Jeg holder lige lidt afstand. Ja, vi alle sammen kunne se, han ramme. Men jeg håbede på, at I alle sammen kørte galt. Fordi... Jeg håbede på, at da jeg kørte ind i Jesper, han kørte. Så ja, vi kan vurdere, at det nok bliver godt en dag. Det gode er, at han... Altså, det gode er, William, at du ikke har brugt flere timer på at skifte aksel i dag. Så... Normalt, når man rammer noget, så er det ikke jul. Men det gode er, at jeg har det på video. Hårdt for den op. Er den rustet? Jeg bliver nødt til at løfte den i, bare der det betalte. Men William, virker den ikke stadig? Ja. Jeg prøver at køre helt op på rundkørsel for at fange dig, Jesper. Ja, det kunne jeg godt se. Jeg har det på video. Jeg kører 2 km i timen. Men jeg vil næsten ikke køre så langsomt som Mark. Ja, vi opdaterer, når der faktisk sker noget mere. Men vi giver den i 30 sekunder. Hvad så, blokken? Jeg fik at vide, jeg ikke må filme, fordi der kommer copyright lidt om lidt, men det håber jeg, vi kan gå. Ja, så er jeg også gået ned. Men ja, vi kører sgu fra eventet nu. Det er egentlig ikke slut, men vi gider bare ikke mere. Jeg er lidt alt for meget drama, alt for meget lort, for at være ærlig. Men tusind tak, fordi I har set med. Håber, det var en fin nok vlog. Smid lige like, subscribe til kanalen, så vi kan komme op og ravne en hel masse lækre tal. Og så shoutout eller snabelag Little, så det er værd, at I vil sponsor mig. Det vil være super nice. Ja. Så ses vi næste. Gratis lille tøj. Ja, gratis lille tøj. Cause these broken dreams is as hard as it gets. My nigga died at only 25. I'm thanking God for letting me see in 26.